Vi skal blande noget sukker og noget vand og noget gær sammen til vores gærforsøg. Og vi starter med noget sukker. Bare det hele, hvis du bruger sådan en stor skab. Sådan. Så går jeg over og hælder noget vand i. Det er vigtigt, når du laver det her, der skal cirka så meget her vand i, så det ikke bliver alt for overdrevet. Det skal være nok, så du kan arbejde med det. Den er tung, den her. Okay, og nu skal vi så hive gær ned i spanden med sukker og vand. Prøv at tage noget bundskrad og ja. Det bliver svært at arbejde med, når det er grumset. Det er vigtigt, at du nudder det der 3 pakker, så begynder vandet at lugte lidt på grund af gælderen der. Og så har vi næsten et helt perfekt gærforsøg. Så er vi færdige med det. Ja, nu skal vi lave sådan et gærforsøg, og der skal man bruge et reagensglas og et bæreglas. Ja. Og så skal man tage bæreglasset og fylde det sådan over midten. Ja. Og så skal man tage reagensglasset og fylde vand i og tage tommelfingeren på og tage det ned i bæreglasset, for at der ikke kommer luft op i reagensglasset. Og det vil vi så gøre nu. Ja. Sådan der. Og så skal man så... Så kan man se, at det er helt fyldt heroppe. Der er kun en lille luft på dem, det gør ikke særlig meget. Nej. Kan du holde lidt skråt i mængde, så jeg kan få... Sådan der. Og så... Sådan gør man altså. Ja. Det er meget enkelt. Det er meget. Det er bare lige vide, hvordan man gør. Ja.